Det bliver meget svært at beskrive den her uddannelse og det her forløb, man har her, fyldestgørende i ord egentlig. Men hvis man går og overvejer en hypnoterapeutuddannelse, så kan jeg kun give UM-hypnoterapi og Uffe og Annika som instruktør de varmeste anbefalinger. Udover at man får en række af kompetencer og værktøjer til at forandre folks liv, sådan det jeg har lyst til at sige, så er det også en personlig rejse, som er svær at sætte værdi på. Det, der kommer til mig lige nu, det er nærmest en genfødsel. Man går ind som et menneske og kommer ud som et andet. Man har i hvert fald efter det her forløb, en helt ny måde at være i min verden på. Meget mere autentisk og meget mere tro. Så herfra de varmeste anbefalinger til den her uddannelse. Der er kun et at sige, at det er se kom jeg.